Velkommen til Euranet Danmark, hvor du i denne uge kan høre om, at kommissionen får en ordentlig en på tuden i deres bestræbelser for at tillade genmodificerede fødevarer. Og også i vores fokushistorie kaster vi et kritisk lys på EU-systemet. Vi kan fortælle en anden historie om pirateri, nemlig piratfiskeri. Men det er ikke nok. Ifølge vores interviewperson, ja, så vender EU deres blinde øje til dumpning af radioaktivt affald samme sted i Somalia. At der vitterligt sker uddumpning af radioaktivt materiale, ja, det viser også en stribe retssager imod italienske mafiabosser. Vi er taget på piratjagt og finder mange forskellige af slagsen. Dansk udviklingsbistand udhules. Mange af os tror, at dansk udlandsbistand er penge, der skal bruges til de absolut fattigste her på jorden. Måske endda til at redde liv. Og vi har alle hørt skiftende ministre fra skiftende regering fortælle, at vi er absolut førende på det område. Sandheden ser dog lidt anderledes ud, for pengene bliver brugt til alt muligt andet end den traditionelle bistandsindsats. For eksempel blev en stor del af sidste års penge brugt på klimatopmødet. Det var nemlig et dyrt topmøde, hvor statsministre blev kørt rundt i limousiner, politiet blev sat på overarbejdsbetaling, og hvad der nu ellers var af udgifter til det prestigefyldte møde. Over 200 millioner er taget fra de fattige for at finansiere topmødet. Det samme forholder sig også for posten Forsvar og Sikkerhed, som har modtaget hele 400 millioner kroner af midlerne. Så imens Mellemfolkelig Samvirke raser, så udtaler udviklingsminister Søren Pind til Dagbladet Information, at regeringen til fulde lever op til reglerne. Om det er moralsk er rigtigt, ja, det forholder ministeren sig ikke til. EU opgiver enigheden om genmodificeret majs. Korn, der ikke behøver sprøjtemiddel og derfor er godt for miljøet. Eller landbrugsafgrøder, der muterer til noget ukendt og farligt. De to emner er sat på spidsen over holdninger, der præger debatten om genmodificerede afgrøder. I EU diskuteres der også livligt, om den såkaldte GMO-afgrøde skal tillades eller ej. Meningen er, eller rettere var, at nå til enighed om den enten skal være tilladt eller forbudt. Herhjemme har der været foreslået, at modificerede varer blot skal være mærket, men mærkningen vender fødevareindustrien sig imod. Modstanderne af genmodificeret majs tæller især Frankrig, Tyskland, Østrig, Grækenland, Luxembourg og endda Ungarn sig for. Her har landene nemlig forbudt majsen. De nationale forbud er imod tanken om det åbne marked, og derfor har kommissionen forsøgt at få omstødt de nationale forbud. Dog uden held, da de ikke kunne samle et nødvendigt flertal i ministerrådet. Det er derfor Europakommissionen nu har besluttet, at de enkelte landes medlemmer selv må bestemme. Eller med andre ord, så har kommissionen opgivet at nå til enighed. Euranet går i dybden og går på tværs. Grænseløs radio. I mange måneder har der i de internationale nyheder flyttet over med et ord, vi mest kender fra eventyr som Skatteøen. Pirater. Især Somalia er sat i forbindelse med netop pirater, og det har fået det internationale samfund til at reagere kraftigt. En flåde af krigsskibe patruljerer op og ned ad kysterne ved og omkring Somalia. Ja, endda langt ud på havet patruljerer svært bevæbnede skibe. Nyhederne kunne forklare, at det var nødvendigt for at dæmme op for havets lovløse. Problemet er nemlig, at de ofte overfalder og kaprer handelsskibe, der sejler forbi og har store værdier ombord. Andre gang forlanger de løsepenge for besætningsmedlemmer. Lidt ligesom i de romantiske spillefilm om pirater går de somaliske sørøvere altså efter store værdier. I dag er det dog ikke klingende guldmønter, men især det sorte guld, de går efter. Olie. Eller rettere sagt tankskibe, eller skibe med våbenleverancer. Netop når det kommer til olieleverancer, så slår det internationale samfund hårdt ned. Oliepriser er sårbare over for den mindste påvirkning, og oliepriser har direkte indflydelse på f.eks. beskæftigelsen.
I øjeblikket er der både en NATO-styrke og en styrke for EU, der er på jagt efter piraterne. Dertil kommer en lang række lande som Kina, Rusland, Indien og oliestormagten Norge, der hver især har sendt krigsskibe for at sætte en stopper for pirateriet. 14 lande i alt. Dertil kommer de private i vagtværn. Hvor meget den indsats i alt løber op i kroner og øre er svært at sige. Alt for mange lande er involveret, og den slags budgetter holdes normalt hemmeligt. Men at det drejer sig om mange milliarder, er det ingen tvivl om. Alene de danske krigsskib Absalon koster nær 100 millioner kroner på 6 måneder. Den store delvis fælles indsats for at komme pirateri til livs er altså rasende dyr. Om det så nytter en helt anden historie. Men som vi siden skal høre, så gørs det på trods af milliarderne meget lidt for at dæmme op for en anden form for pirateri. Også selvom den ellers sker lige foran krigsflådernes skibssnuder ved Somalias kyster. Først tager vi lige en flyvetur i Mono. I den anden ende af verden, nemlig Sverige, bor Ahmed Adam, som er præsident. Ikke for en stat, men derimod miljøbevægelsen Somalia Society for Nature Conservation. Han rejser Europa tyndt for at skabe de kontakter, der skal til for at påvirke EU-systemet. Hvad er det, han vil? Og hvad har det med pirateri at gøre? Det sidste spørgsmål tager vi senere, men først, hvad vil han? The some countries or some companies, they are dumping nuclear waste Somali water. Problemet er altså, at lande dumper atomaffald langs de somaliske kyster. En del pirater har forklaret, at de ser deres angreb som en slags voldelig reaktion på netop den dumpning af de radioaktive materialer, der sker ved deres land. Altså en slags forsvar af deres eget land. Helt så simpelt er det nok ikke, for piraterne angriber nemlig også skibe med fødevarer, der er ment som hjælp til netop de sultne i det ekstremt fattige land. Pirates are using one skiff, machine guns. Men som Ahmed Adam nu forklarer, så uanset hvorfor pirater er pirater, så skader de rige vestlige landes lige så ulovlige dumpninger af atomaffald ved Somalias kyster os selv. Dumpning af atomaffald er nemlig ikke det eneste ulovlige, de rige lande foretager sig. Der sker nemlig også omfattende rovdrift på fiskene. Ulovligheder, som vores krigsflåde i øvrigt ikke gør noget som helst for at stoppe. Fiskeriet bliver så til rigs til egen, døm selv. Ahmed Adam, præsident for Somalia Society of Nature Conservation. This dumping waste, when they did like this problem, and another company is coming and making illegal fishing, it was poisoned fishing, and coming to Sweden, and coming to London, and coming other countries in Europe, and we eating, and this fish is, the name it made in Thailand, made in Korea or other countries, and our citizens in Europe are dying for this situation. De ulovligt fangede og radioaktive fisk lander ifølge Ahmed Adam på vores spisebord. De bliver solgt overalt i Europa, ja i hele den vestlige verden. Som den somaliske præsident af den somaliske naturfredningsforening forklarer, så bliver de solgt under mærker, der både påstår at være fisk fra Thailand, Korea eller helt andre lande. At det er temmelig usundt at spise radioaktive fisk, det burde være de fleste bekendt. I enhver god historie gælder det om at finde den skyldige. Men spørgsmålet er, hvem er den skyldige? Er det de europæiske lande, der står bag både det ulovlige fiske og dumpning af det radioaktive affald? Kunne det ikke være afrikanerne selv, der dumper det strålefarlige affald? Her er svaret helt klart nej. Simpelthen fordi ingen afrikanske lande har atomvåben. Det er europæiske selskaber, der står bag ulovlighederne, fastslår Ahmed Adam, uden de europæiske lande gør det store for at forhindre det i øvrigt. Yeah, this is European companies and European countries know very much about this situation because Africa has no nuclear weapon. Men hvilke lande drejer det sig om? Ifølge præsidenten for Somalia Society of Nature Conservation drejer det sig blandt andet om Italien, der på vegne af andre lande påtager sig den opgave at bortskaffe affaldet. Spanien og Grækenland og en lang række asiatiske lande står bag rovfiskeriet. Rovfiskeriet er dog ikke det eneste problem. Det ustabile og svage land Somalia har nemlig ikke haft held til at få indført en fiskerikvote, og det nu meget omfattende fiskeri truer selveste fiskebestanden. Lokalbefolkningen kan nu ikke fange fisk mere, fordi havet stort set er blevet tømt. For fisk i hvert fald. Men ikke for det radioaktive affald og de mange flådefartøjer, der sejler rundt på jagt efter henholdsvis pirater og fisk. Det var Jan Simmen, der stod for vores fokushistorie, mens det var Kim Bundgaard, der læste nyhederne op. Det hele er redigeret og tilrettelagt af Jan Simmen.